godt for mig. Vi tager en rød sodavand og hælder op for mig. Så er vi en af Fommis standarder. Fommi. Så sker det, Fommi. Fommi, er du klar? Nu vil lige se, hvad det smager af, Fommi. Fommi. Jeg synes altså, det smager godt, Fommi. Ej, Fommi, jeg ved ikke, hvad det smager. Smager okay.